det, så er det helt okay. Men jeg vil gerne lige have lov til at sige tusind tak til jer alle sammen for en forrygende dag, og jeg håber, at I har haft det lige så sjovt og har hygget jer lige så meget, som jeg og alle instruktørerne har. Jeg synes lige, vi skal give alle danserne et kæmpe bifald. Så ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der kan huske, at danseskolen er med til at have en lille figur, der hedder Fred Frost, en isbjørn. Kan I ikke lige se hånden på alle dem, der har set isbjørnen før? Det er jo sådan, at her i foråret og sommeren kommer isbjørnen rundt i hele Danmark på forskellige byfester og sådan noget. Og han kommer med en masse nye sange. Så læg mærke til Love to Dance Facebook-side. Der kommer nemlig til at komme noget link ind til Spotify, hvor man kan høre Fred Frostes nye sange. Så Fred Frost er en stor del af Love to Dance. Vi lærer børn ude i landet at danse nemlig. Så tror jeg, at vi er ved at være klar til vores finale, og det er sådan, at der skal vi også lige have alle i publikum op og stå en gang. Det er også lige tid til, at vi lige får rørt benene lidt, og lige får lidt gang i blodomløbet. Jeg håber, I er klar. Så er det nu. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Og så klapper vi sammen med Fred Frost. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Jeg kunne godt lige tænke mig, prøv lige at danserne rykker frem en gang, fordi der var nogen, der stod hernede bag os og blev lidt mast. Så prøv lige at rykke frem en gang, fordi jeg vil godt lige tænke os at tage en lille smule af den, så alle lige har fået lidt ordentlig plads. Ja, men den her gang, der skal alle forældre og familier og alt sådan noget være med derude. Sådan der. Fordi I bliver nødt til at tage armene op i luften alle sammen derude, og så rykke med på den her. Er I klar derude? Værsgo.
Og så er publikum op med hænderne, publikum, og så klapper vi! Og så lærer vi alle sammen, vi synger! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Sådan der. Så kunne jeg godt lige tænke mig, at I alle sammen lige vender hen mod mig en gang. Og så tager I hænderne i vejret, og så smiler man alt, hvad man kan. Og så får vi nemlig lige vores fælles foto og 2025. Okay, 3, 2, 1. Prøv lige at tage hænderne ned. Sådan her. 3, 2, 1. Op med hænderne! Sådan der. Ej, hvor er I bare fantastiske. Nu klapper man lige. Skal vi ikke lige klappe en gang af alle dansebørnene? Og så vil jeg gerne sige tusind tak for sådan et fantastisk elevshow, det store elevshow 2025. Husk, at vi lige har en uges pause. Vi er i gang fra den 31. marts. Men alle jer, der går på hold, I er allerede tilmeldt. Så det eneste, man skal gøre, det er, at man dukker op til træning, som man plejer. Og så danser vi frem til næsten skolernes sommerferie, hvor vi har vores årsmærkedag den 15. juni i Gladsaxehallen. Tusind tak for i dag, og kom godt og sikkert hjem. Kære familie og forældre og børnebørn og alle dem der, vær sød og rydde bordene op efter jer. Der er skraldespand ude i kanterne. Det vil hjælpe os med at gøre klar til næste omgang. Tak for i dag.